Vi arbejder i trafik- og mobilitetsafdelingen, hvor vi har mange forskellige arbejdsopgaver. Blandt andet vejanlæg og cykelsti og alt muligt andet. Og det er en afdeling, der er præget af en høj grad af humor også. Det gør det faktisk rigtig sjovt at arbejde i den afdeling. Som vores nye medarbejder i trafik- og mobilitet, så bliver du en del af en travl, men i hvert fald også spændende hverdag. Vi har i øjeblikket projekter for 250 milliarder i krydsombygninger, cykelunderføringer, cykelstier og meget, meget, meget mere. Vi har en meget interessant hverdag og et virkelig godt sammenhold med gode tværfaglige opgaver, så det kan du blive en del af.